Halløj alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en ny video. I dag så sidder vi simpelthen inde på OP Live endnu en gang, og vi skal til at spille noget OP Prison. Og i dag, så er det faktisk mandag, og det vil sige, at i går, der havde vi sådan fået den der bank, som vi har. Jeg ved ikke, om det, I kan nok godt huske den. Men den bank, som vi har, den er ligesom blevet fyldt op igen. Så vi har 600 kroner til den her uge her. Og I spørger måske, jamen hvad sker der så med de penge, som der var i banken fra sidste uge? Jeg tror, der lå sådan 240 kroner eller sådan noget deri. Og jeg tænker bare, at hver gang der kommer en ny uge, så dem jeg havde fra sidste uge, de går bare tabt. Så det vil altså sige, at jeg har 600 kroner, og de der 244, de bliver ikke lagt oveni. Fordi så kunne jeg bare sådan i teorien vente en måned, og så have flere tusind kroner. Det synes jeg ville være lidt for OP. Så de går simpelthen tabt, og ja, så har vi 600 kroner nu. Så jeg tænker, at vi skal til at bruge dem. Men inden vi gør det, så skal vi da selvfølgelig lige hurtigt have dagens subscriber op på skærmen. Og dagens subscriber i dag, det er simpelthen Reven _ Gaming. Tillykke med at blive dagens subscriber. Og hvis du derude også har lyst til at blive dagens subscriber, så er det eneste, du skal gøre, det er bare at gå ned og trykke subscribe på min kanal. Og ja, så kan du være heldig at blive dagens subscriber på et tidspunkt. Vil det ikke være mega fedt, hvis du blev det? Nej, det er helt valgfrit at subscribe selvfølgelig, men det kunne i hvert fald være mega nice, hvis du har lyst til det. Nu står jeg her, og de her, de bliver ved med at... Så kommer der lige sådan to gutter herop. Jamen, det er da også meget hyggeligt. Det er da fint nok. Hvis I ikke har set mine forrige videoer de seneste par dage, så ved I nok ikke, at jeg er en lille smule syg, og jeg er en lille smule hæs, eller jeg ved ikke, om jeg er meget hæs nu. Det bliver værre og værre, det er ikke særlig godt, men ja, jeg håber, jeg overlever selvfølgelig. Men i hvert fald, så tænker jeg, at I kan nok se op i højre hjørne lige nu, at vi har den her bank her. Så jeg tænker lidt, at ja, at vi bruger dem på noget, og jeg har faktisk tænkt lidt over, hvad vi skulle bruge dem på, og jeg er kommet frem til, at jeg gerne vil bruge dem på nogle ruby boxes. Så vi bruger 200 kroner på to ruby boxes. Ah, sådan der. Så er vi kommet tilbage på mit plot. Og vi skal selvfølgelig ikke glemme at skrive personen op på tavlen. Altså dagens subscriber. Men skal vi ikke lige dræbe vores køer før? What? Er der kommet nye køer i Minecraft? Hallo? Ja, så nikker du. Hej. Hej. Hej med dig, du. Mu. Men ja, til alle jer, som ikke kender ham, det her, det er simpelthen Joachim, og det er min gode ven, ikke også? Ja. Ja, og, yes. Og Joachim, du har også en YouTube-kanal, har du ikke? Jo. Jo, hvad er det, den hedder? Den hedder Joggity. Okay, og hvad er det, du laver? Jeg laver videoer også herinde fra på OP Live, og så laver jeg også bare sådan forskellige Minecraft-videoer. Men, ja. Men lige indtil videre, så har jeg valgt at fokusere på OP Live i hvert fald. Yes. Okay. Jamen, i hvert fald, det er simpelthen Joachim, a.k.a. Joggity, og vi skal spille noget med ham i dag, og vi skal vise ham lidt rundt på serveren, og hvilket rank er du egentlig i? Jeg er i J-rank lige nu. Okay, du er i yes. J. Jeg skulle lige hurtigt finde et skilt først, fordi jeg skal lige hurtigt skrive en person op på den her tavle her. Nå ja, hvor er det, den er? Den er lige her. Den er lige herovre, ja. Og det var, nu skal jeg lige huske det. Det var, hvem var det? Det var Reven _ Gaming. Sådan der. Bum! Sådan der, så kom du op på tavlen. Og yes, hvis der er nogen af jer, der kigger med, der har lyst til at komme op på tavlen, så er det eneste, man skal gøre, det er egentlig bare at subscribe. Og ja, så kan man få chancen for at komme op. Prøv at se, hvor mange der er her rundt om. Det er en bøf. Wow, jeg var lige stuck i en blok. Der står også to herhen. ja, men de står bare sådan rundt om. Det er meget hyggeligt. Men i hvert fald, så er jer, der kigger med. I kan nok se op i højre hjørne, at jeg lige har brugt 200 kroner på nogle ruby boxes, og dem har jeg herinde. Så dem tænker jeg da lige, vi skal prøve at åbne, og så se, hvad vi får ud af det. Vi har i hvert fald to her, og det er ruby boxes, og man kan få legendary enchants og random ultra rare enchant. Så det er sådan rimelig OP. Skal vi prøve at åbne en? Er du klar? Ja, jeg er så klar. Ja, okay. Bam! Hvad sker der? Ej, jeg fik OP dust. Det er meget godt. Alt det her dust. Nice. Her. Cool. Hvor meget? Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Damn. Ja, 11 det er meget godt. Er det ikke 5% de giver hver? Jo, det er plus 5%, så det er sådan rimelig godt. Ja. Jeg har faktisk også nogle rimelig gode bøger, så det kan være, at jeg kan prøve at smide på nogle af dem. Sådan her senere, det ved jeg ikke. Måske. Men skal vi prøve at åbne den sidste? Yes. Nu bliver det spændende. Bam! Okay, lad os se. Nu bliver det spændende. Hvad får jeg? Ej, jeg fik OP-dust igen. Så jeg bare, hvor meget fik du? Jeg kan ikke huske, hvor meget jeg havde før. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nå ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Jeg fik 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! 12! Hey! Det er en bedre. Ja, sådan, mand. Jeg smed lige alt sammen ind i, ind i min bank. Sådan yes. Der. Og så okay. Siden sidste episode, så har jeg faktisk også fået... nu skal jeg se. Der. Jeg har fået nogle gode bøger og alt muligt. Se her. Jeg har fået... Hvor var den? Her. Swap, den har jeg fået. Og jeg har fået... Lifestyle V. Og Speedy og sådan. Jeg har en masse gode bøger. Så det er mega nice. Øj, der er lapis her. Oh, damn. What, der er meget? Åh, han smider det hele deroppe fra. What? Jamen, det er fordi, man kan ikke droppe ind på mit plot. Man kan kun droppe ind på mit plot, hvis man står deroppe. Men hvor meget sælger jeg det for? Det ved jeg ikke. Jeg prøver lige at kaste det til dig, det hele. Prøv lige at sælge alt det her. Oh, skal jeg sælge alt? Ja, du får lige det hele. Lapis, det sælger mega godt, så prøv lige at sælge det. Så fik du bare armor på automatisk. Jamen, så prøv at sælge. Du skal have en pickaxe i hånden. Jeg skal lige med. Ja, det er rigtigt. What? Hvad kunne du sælge det for? 42 millioner. 42, det er jo mega godt i forhold til, hvad var det, du var i J eller sådan noget? Jeg er i J. Det ja. Koster mig 200 millioner at ranke op. Det er sådan... Du fik lige en fjerdedel. Ja, ja. Wow. Men kan du så ikke rank op nu? Jo, det kan jeg. Jo, men skal vi så ikke smutte over til K? Er det ikke den næste? Jo. Skal jeg lige gøre det? Ja, prøv lige at gøre det. Så prøver vi. Sådan der, og jeg har faktisk stadig 187 millioner tilbage. Hvor er du henne? Damn. Jeg står stadig på dit blot. Nå, jeg er taget over til K-minen. Ja, lad os lige gå herhen. Halløj. K. Ja. Nu ved jeg selvfølgelig ikke, om du havde tænkt dig at gøre det i din egen video, men ja. Nu gjorde du det i min. Nej, men det, ja, det er fint nok. Okay. Så kan jeg også lige se det samme. Okay, vi er net. Ja. Skal se, hvor hurtigt det går. Altså, det ser ud som om, der er mange flere diamond blocks. Ja, ja. Man kan lige... Man kan lige gå ind og kigge jo. Vand lidt. Okay. Hvad er blevet opgraderet? Ja, jeg tjener så meget hurtigere penge. What? Der er nogle af tingene, der er blevet opgraderet, tror jeg. Jo, der er 5% mere emerald, tror jeg. Vand lidt. Nu skal jeg kigge igen. Ja, det kan jeg godt se, fordi jeg har allerede sådan en halv stack blocks, emerald blocks. Damn. Ja, der er 5% mere emerald, det er den, tror jeg. Ja, jeg tjente også lige en million, bare lige sådan easy, ikke? Det er rimelig godt, ja. Ja. Hvor meget skulle du egentlig bruge for at rank op igen? Nu skal jeg regne. Matematik. Sådan 260 millioner. Nå, men jeg tænkte bare sådan, hvor meget ude i højre side, hvor meget det kostede? Nå, 450 millioner. Ja. Okay, cool nok. Jamen, så er der jo lidt vej nu. Jeg er i R. Jeg kan faktisk rank op. Damn. Men hvor meget koster det for dig, så I er? 75 milliarder. 75. Ja, en lille smule. Lad mig lige hurtigt se. Jeg skal lige se, hvad forskellen er for de to miner, jeg skal ranke fra. Nå, det kan jeg jo ikke se, før jeg ranker op. Nå, men skal jeg så lige ranke op? Do it. Det tror jeg lige, jeg gør. Slash rank up. Bam! så er jeg S. Okay, lad mig se. Hvad er der herinde? Diorite. Okay, i stedet for andesite, så er det diorite. 35% emerald. Det er 5% mere emerald. Damn. Ja, det er det. Okay. Jeg skal lige prøve at løbe derover, men lige lidt. Warp. Det er stadig... Emerald, det sælger stadig for en rimelig god del, gør det ikke? Jo, det gør det, tror jeg. Det er ret sikker. Det er i hvert fald, det er noget af det bedste, sådan, som ikke er lapis og redstone og sådan noget. Ja, jeg solgte lige for en million, stort set. Bare sådan lige på et par sekunder. Ja. Yeah. Men det er også rimelig godt, fordi jeg har den der crystal pickaxe, så det er sådan... Jeg får de der crystals der engang imellem. Ja, ja. Det er også rimelig OP. Har du overhovedet vist den sådan rigtigt? Ja, det gjorde du i den episode, hvor du fik den. Ja, ja, lige præcis. Og så viste jeg sådan, at man fik crystals og så videre. Ja. Se der fik jeg det. Ej, det er virkelig sygt. Ja, de er mega gode, og man sælger dem bare for mange millioner. Det er også bare sygt, den måde, du fik den på. Holy. Hvad ja, det er sådan mega... Overhovedet, mand? Jamen, jeg ved ikke, hvad det er faktisk. Jeg tror, den er rimelig lav. Ja. Det er også men jeg kan ikke helt huske det. Yeah. Ja, lige præcis. Så det er sådan rimelig godt. Okay, nu har jeg lige solgt to af dem for 70 millioner. Okay, jeg ved ikke, har du lyst til at prøve at gamble lidt? Gamble? Ja, inde i casino. Altså, jeg har 200 millioner at gamble med. Så... Nå ja, men vi kan jo bare hoppe ind i en lille pulje. Ja, ja. Det er jo hyggeligt, ikke? Altså, det er kun en million, dog. Ja. Nå, ja, det ved jeg godt. Jeg har i hvert fald hoppet ind i den. I den lille?
Du har også hoppet imellem, kan jeg se. Ja, ja. Vent, hvad lader du også lille? Hvad? Jeg ligger også lige en, så. Gør ja, super. Ja, ja, ja det tror jeg. Yep. 16%, what? Så gambler vi sammen, så har vi begge to, altså så har vi sådan til sammen 30% eller sådan noget. Så det er jo meget godt. Så, ja, det er jo mega smart. Ja, ja, så kan man sådan gamble sammen, og så kan man sende pengene retur, hvis man sådan... Det er sådan en smart måde at gamble på. Ja, så kan vi splitte... Oj, nu finder jeg en vinder. Hvem vandt? Oj, du vandt! Yeah! Kiki! Okay, og så sender jeg dig 3,5 millioner eller... Nej, det behøver du ikke. Ja, okay, du beholder okay, mig. Det er mere sådan den mellempulje, hvis jeg vinder den anden side. Oh, true. Lad mig lige se, hvor langt den anden. Hvis jeg skal hoppe ind i den... Hvis jeg skal hoppe ind i den, så skal jeg hoppe ind med sådan... Jeg har 47%. Okay, 32%. Vinder jeg? Nej, jeg tabte. Øv. Jeg havde 32%. Hvad er 5 pistol? Det havde han også. Ja, ja, lige præcis. Hvad, skal vi hoppe ind i den lille igen? Jeg tror, jeg lagde en milliard eller sådan noget. Ja, bare en milliard, bare en milliard. Det er sådan, jeg har 25% af en milliard. Ja, ja. Jeg har hoppet ind i den lille igen. Ja, det her også. Der er en, der har lagt 7.000 ind i den lille, når han har 0,7. Prøv lige at overveje, hvis han vandt. Det kunne være virkelig vildt. Ja, det kunne det virkelig. Øj, nu reset den her. Okay, du må lige se til, hvis den sådan er tæt på at blive færdig. Okay. Fordi jeg løber bare under miner imens. Og der er stadig 30 sekunder. Okay. Det går nok. Så er der masser af tid. Så er der masser af tid til at tjene penge. Der er en, der bliver ved med at sende mig sådan $1. Åh, det er det, jeg tænker. Ja, det er bare sådan noget spam noget. Man kan ikke rigtig gøre så meget, fordi det er lidt synd at bande personen, ikke? Det er bare sådan... What? Jeg fik lige crystal sådan... Jeg fik 2 crystals lige i træk. Det var sådan, jeg smadrede en blok, så var der crystal. Jeg smadrede en blok igen, så var der crystal-agtigt. Der gik bare sådan... Dung. Åh, oh, og den der pickaxe, du gav mig i sidste episode... Den der, du... eller sidste... Traded dig til. Sidste... Ja, den der, du gav mig i mit sidste episode. Ja. Jeg er så glad. Fordi jeg har virkelig gerne have glas på mit hus derhjemme, ikke? Ja. Og det kunne jeg ikke rigtig få før, men nu kan jeg, så er det sådan et her. Åh, det var ikke også der vandt den. Åh, jeg glemte lidt at gå ind og kigge. Nå. Jeg minede bare lidt. Jeg sad og kiggede. Oj, jeg har 25% inde i den mellem. Kom nu. Hvor meget har du lagt ind? 1 milliard. Kan jeg lægge sådan 200 millioner? Nå, den er... Det kan du ikke. Eller, det, nej, du nåede det ikke. Men... Nej, det var han ikke mig, der vandt. Igen, det var den samme, der vandt. Nå, det var også ham, der vandt lille, eller hvad det? Nej, det var ham, der vandt den mellem for os. Nå, ej, var han heldig. Ja, han er mega rig. Jeg tror, det var et pigeskin. Han er lavet med mega rig. Ja. Man kan sagtens have pigeskin. Ja, trust me, jeg har prøvet det. Det har du faktisk, kan jeg gøre det? Ja, jeg har lavet en video, hvor jeg klædte mig ud som en pige, jo. Det var meget sjovt. okay, lad mig lige se. Okay, der er nogle penge inde i lille igen. Nu prøver jeg lige at gå. Hvor mange? Der er lang tid til, den slutter? Ja, 40 sekunder. Der ligger 4 millioner derinde. Og jeg er en af dem. Ligger også lige. Sådan der. Der er lige en, der sendte mig en milliard. Skal vi lige skrive tak? Vi skal lige... tak, Masetto. Okay, folk de spammer bare. Ja. Yeah. Nu... Det tror jeg, det var forkert. Game... Ja, yeah, ups. Nej, hvad er det? Så unmodder... Eller... Hvad er det? Unmodder ham. Jeg ved ikke om unban, det er... Det tæller vel også for unmute. Vent lidt. Ellers skal man lige skrive unmute. Jamen, der er en command, der hedder unmute, tror jeg. Hvor blev han af? Nå, whatever. Okay, hvordan går det med casinoet? Jeg har ikke kigget. Oj, den finder vinderen. Ej. Du er helt der spammet. Det var den, der ikke fik. Oh my god. Ej, så det er sådan, det er ultimative, sådan ikke karma. Hvad sker der? Sådan der. Så fik jeg mutet hende. Okay. Sådan. Men Joachim? Ja? Jeg tror, at den her video her, den er ved at være slut. Er den det? Nu skal jeg lige hurtigt over til dig. Her. Hej. Hej. Du gemmer dig rigtigt, hva'? Ja, sådan, det her, det er min hule. Vil du med ned i mit hus? Ja, jeg kommer. Jeg vil lige grave herude. Okay, så det her, det er så mit hus. Ja, det er da meget hyggeligt. Og det er det, vi ser lige her. Vil du så have æren af at afslutte videoen? Det vil jeg i hvert fald. Skal vi gå ind til dit plot og gøre det så? Nej, vi stopper hernede. Det er hyggeligt. Men det bliver reset lige om lidt. Okay, vi går over til mit plot. Ja. Sådan der. Hvor blev du af? Jeg skriver langsomt. Hej. Yes.
Ja. Jamen, du må da få æren af at afslutte videoen, så. Yes. Ja, skal jeg bare gøre det, som jeg plejer at afslutte mine, så? Ja, det kan du sagtens. Prøv det. Okay. Sådan der. Så det var alt for den her episode, guys. I skal have tusind tak, fordi I gad at se med. Og hvis I vil se mere af det her, så må I meget gerne gå ned og subscribe lige nedunder. Og tryk på klokken for at få notifikationer også. Ja. Og hvis I kunne lide videoen, må I også meget gerne give den et like dernede. Og det vil betyde rigtig meget, ja. Ja. Yes. Ja, og så lige smid en kommentar. Hvad synes I om videoen? Ja, gør det. Det må I også meget gerne. Sådan der. Og yes. Så skal jeg tusind tak, fordi I gad at se med. Og på gensyn. Hej hej. Hej.